Slaget ved Verdun. To nationer, Frankrig og Tyskland, kæmpede 10 måneder ved Verdun. General Erich von Falkenhayn ledte Tyskland og havde planlagt et stort angreb mod franskmændene. Blandt andet skulle British Expeditionary Force bringes til at opgive sine allianceforpligtelser. Tyskerne havde gået 150 km nord mod Frankrig. Tyskerne havde omringet Verdun. Men franskmændenes general Philippe Pétain var kendt for sit forsvar. Mere end 1 million tyskere var på vej mod Verdun. Tyskerne ankom til Verdun 21. februar 1916. Tyskerne kom tættere og tættere på Verdun og erobrede en masse fransk land, inden de kom til Verdun. Philippe Pétain prøvede at forsvare franskmændene og tilkaldte flere tropper til krigen for at få hjælp. Men tyskerne kom stadig tættere på. Tyskerne var trængt ind på Mort Homme, hvor der blev en stor kamp, hvor franskmændene slog fra sig. Også i Vux nærmede tyskerne sig. Men franskmændene kunne ikke stoppe dem. Tyskerne kom tættere på sommeren 1916. Endelig fik franskmændene slået tilbage, og tyskerne røg længere tilbage i november 1916. I december 1916 pressede franskmændene tyskerne længere tilbage. 550.000 franskmænd døde for at beskytte Verdun. I slutningen af december 1916 trak tyskerne sig tilbage og opgav Verdun.